Så, velkommen til jer, drenge. Autografsigningen er allerede i fuld gang. Lidt slipstænding. I har spillet nogle koncerter rundt omkring her i Aarhus, 2 dage i træk nu. Hvordan er det, gået? Jamen, det er sgu gået ret sindssygt. Vi vidste ikke rigtigt, hvad vi skulle forvente egentlig, og det er et par år siden, vi har spillet her. Så det var super, super cool at komme tilbage, især i går, som var en af de oprindelige koncerter, tror jeg. Så det var sådan udsolgt og god stemning, og folk kunne synge med på numrene, og der blev klappet godt i takt og lidt ude af takt en gang imellem. lidt ude af takt. Men I har stort set givet udtryk for, at I vil erobre verden med jeres musik. Hvor langt er I nået på vejen mod jeres mål? Vi er nået til Aarhus. I er nået til Aarhus? En del af vejen. Folk glæder sig til at se jer spille. Jamen seriøst, føler I, I har nået det, eller hvordan? En gang til. Føler I, at I har nået, hvad I vil lige nu? Nej, overhovedet ikke. Det er jo den spæde start allerede. Vi har selvfølgelig haft en karriere kørende lidt i Danmark, men det er jo først ved at sådan rigtig at folde sig ud i udlandet. Men jeres nye plader har jo næsten solgt guld herhjemme i Danmark. Det er faktisk stoppet så meget som jeres 2 forrige plader. Tilsammen. Tilsammen, ja. Hvad kan forklaringen være på det? Jeg tror åbenbart, at det er blevet, det er blevet lidt smart at høre god musik igen, jeg ved ikke helt. Da vi udgav vores første plade, så havde Aqua lige lavet en plade, og det var lidt ubehageligt, fordi så gik alle rundt og sang Barbie Girl, og det var noget andet, end vi gerne ville. Så, men nu kan vi se på folk, at det er super cool, at der er kommet så mange, og det er bare noget andet nu, tror jeg. Så. Men der er ingen tvivl om, at du udstråler en utrolig stor selvtillid hos jer. Hvor får I al den selvtillid fra? God, sund, socialdemokratisk opvækst i Hellerup, tror jeg. Masser af sex. Ja, masser af sex. Det var en ting. Det var 2. Koster sex, er det vejen frem, eller? Ja, det er i hvert fald, der kan du fandme noget langt. Det er rigtigt. Men oplever I aldrig, at folk kan opfatte jer som arrogant eller det her som arrogance? Det ved jeg. Jeg synes, man skal passe på med man skal selvfølgelig være glad for sig selv. Jeg synes, at der er mange mennesker, som ikke taler ordentligt sammen, så vil jeg hellere egentlig sige tingene med livet end til mine venner, end jeg vil gå udenom og sige alle mulige. Spille alle de der spil der, som vi plejer at spille, sådan de der høflighedsspil. Så jo, det kan godt være, men jeg synes, det er vigtigt, at man er sig selv og tør sige det, man har lyst til at sige. Plus jeg tror, at vi gør det altid. Den måde, vi fremtoner på, er også altid med et sundt græn af, hvad skal man sige, ikke decideret selvironi, men altså, du ved, vi er fornuftige unge mennesker. Og, jeg sidder og griner lidt. Det er måske bare, fordi jeg sidder og fylder dig med fis nu. Men, nej, jeg tror, at vi gør det på, der er forskellige måder at ligesom sige, at man selv er fed på. Ikke? Men I har jo også noget hatte, I arbejder utrolig hårdt for det, og stort set lavet det hele selv. Hvad er det, I kan selv, som pladeselskaberne ikke kan hjælpe med? Jeg tror bare, at hvis folk skal fatte interesse for det, du laver, så synes jeg, det handler om, at man selvfølgelig er involveret i det så meget som muligt selv. Og det har vi altid været, fordi der ikke var nogen andre, der gad at gøre det for os. Så har vi bare altid gjort det, og så er det blevet en del af os, at vi selvfølgelig står for at skabe hele det her rum, som folk er trædet ind i. Som er et lidt mjurum, hvor der er tegninger og billedfilm og musik og dårlige jokes og sådan noget. Ikke? Det glæder vi os rigtig meget til at opleve. Forløbet, tusind tak. Tak. Og I spiller lige om lidt. Det får jeg glæder os rigtig meget til. Nu skal vi til stedet lige slukke dagens ønskeviser.